Det bliver en dejlig dag. Klokken er 7, men det er ingen sag. Godmorgen, hallo. Kom nu her. Ej, bare 5 minutter med bare gas. Vi er mega frisk. Hold det sat, og vi er mega frisk. Kom så her, gå med mit hæste. Ja, 1, 2, 3, ja. Cola om morgenen kan vi rigtig godt lide, men det skal du være solo, at man ikke har meget brug til. Jeg har nu mere til en god kop Fanta, og det er fordi, at du Fanta Sprite, cola og Faxe, hov, hov, elever. Det der, det er lærens kloppen fra. Jeg tager lige en slur. Af for søren, det er en iskold cola. Koppen på bordet, og så sukkerne deri. Oven på toppen, og i hjernen maskine. Flødeskum fra køleren, og en enkelt skive chokolade. En enkelt skive chokolade. Er der noget vi mangler? Se, der løber en lille. Og det er lækkert.